Demokrati. Demokrati betyder folkestyre og stammer fra det gamle Grækenland for ca. 2500 år siden. Demokrati står i modsætning til autoritært styre, hvor en eller få personer styrer samfundet og ofte misbrugte deres magt til deres egen fordel. 113 lande er blevet demokratiske siden demokratiet sprang ud i Grækenland dengang. Det er en rigtig god udvikling, blandt andet fordi, at det har vist sig, at 2 demokratiske lande ikke har ført krig mod hinanden indtil videre. Udviklingen og spredningen af demokrati er i de fleste tilfælde kommet til på grund af folkets oprør mod det autoritære styre. Men selvom mange af verdenslandene har officielt demokrati, er opfattelsen af, hvordan man har demokrati, ikke ens for alle. Vidt forskellige styreformer, politiske programmer og regimer har betegnet sig selv som demokratiske. Der er forskellige niveauer af demokrati, som for eksempel demokrati, som vi har det i Danmark. Det kalder vi også polyarki. Det er det ideelle demokrati. Så kommer semidemokrati, der også ses i et land som f.eks. Rusland. Til sidst har vi det autoritære styre, som ses i Nordkorea. Nordkoreas og Danmarks måder at styre landet på er også vidt forskellige, selvom de begge har officielt demokrati. Her er betingelserne for polyarki. Valgte kompetente repræsentanter skal kontrollere offentlige beslutninger. Frie, retfærdige og hyppige valg. Stort set alle voksne har valgret. Stort set alle voksne kan vælges ret til alternative informationskilder, forsamlings- og foreningsfrihed. Robert A. Dahl. Han var en kendt demokratiteoretiker, og han havde nogle forslag for, hvad det ideelle demokrati egentlig indebar. Der havde han 5 kriterier. Det første er lighed i valg. Nummer 2, medbestemmelse. 3, opnåelse af begrundet indsigt. 4, kontrol med dagsordenen. Og 5, ingen udelukkelse af voksne. Så Robert A. Dahl mener, at man skal kunne stemme lige meget, om man er sort eller hvid. Så der skal være ens rettigheder. Ja. Og så mener han også andre ting, selvfølgelig. Ja. I Danmark har vi demokrati, og vi har en regering og et folketing, og derfor har vi repræsentativt demokrati. Repræsentativt demokrati er, hvor man vælger en gruppe af politikere til at repræsentere borgernes synspunkter i en afgrænset periode på maks 4 år ad gangen. Hvis borgerne ikke er tilfredse med politikernes beslutninger, kan de udskifte dem ved næste valg. Det repræsentative demokrati er den mest udbredte styreform. Ideen om, at en gruppe af borgere repræsenterer befolkningen, kan spores helt tilbage til middelalderen, hvor monarker indkaldte godsejere som repræsentanter for forskellige dele af landet i forbindelse med indkrævning af penge eller ved krigstilstand. Det udemokratiske ved denne styreform var, at godsejerne ikke var valgt, men udpeget af kongen og derfor sjældent repræsenteret og fremlagde borgernes ønsker. Den oprindelige form af demokrati var direkte demokrati, hvor beslutningerne blev taget direkte af folket. Det direkte demokrati findes til dels stadig i form af folkeafstemninger, som vi i Danmark for eksempel har haft omkring medlemskabet af EU. Det direkte demokrati anses som det ægte demokrati, men til trods for, at den oprindelige form kan anses for den mest retfærdige form, er der også ulemper ved det direkte demokrati. Således var det direkte demokrati kun muligt at realisere i Athen på grund af bystatens begrænsede størrelse. Ved indførelsen af demokrati i europæiske nationer i 1800-tallet var det ikke praktisk muligt at samle alle borgere i samfundet hver gang, der skulle tages beslutninger, fordi de europæiske nationalstater var væsentligt større og geografisk mere spredte end den gamle athenske stat. Fordelene ved direkte demokrati er, at borgerne får direkte indflydelse på alle beslutninger. De lærer at tage stilling til samfundets problemer. Det er et værn mod
forførende politikere, og det demokratiske element består i, at befolkningen inddrages i størst muligt omfang. Ulemperne er, at befolkningen kan stemme ud fra særinteresser frem for helhedshensyn, og det er svært at realisere i praksis. Fordelene ved repræsentativt demokrati er, at det er en metode til at vælge mellem konkurrerende eliter. Det aflaster borgere fra at skulle tage stilling til talrige emner. Det sikrer kvalificerede beslutninger, som vægter helhedshensyn, og det demokratiske element består i, at borgerne kan afsætte repræsentanter og vælge nye. Ulemperne er, at der er risiko for flertalsdiktatur og elitedemokrati.